Kom til Aalborg Karneval 24. maj. Køb dit kostyme og armbånd i billig 80'er på rykker. Nethandsker i flotte farver. Og pandebøj, der passer til pingvin eller ko, gris eller Marius. Hallady kostymer. Stærke damer. Mexikaner eller store varme livredder. Køb de gode sager i billig i Aalborg, Viborg, Reyes og Aarhus. Det er godt nok billigt.